Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA. Velkommen tilbage til Ultimate Team Projectet, hvor vi vender tilbage med episode 6 i dag. Onsdag er det altså i dag, og der er så mange af jer, der har spurgt, hvor bliver Ultimate Team Projectet i dag? Hvorfor kommer episode 6 aldrig ud? Og jeg tænkte, ved I hvad? Her er den sgu. Så langt om længe vender vi altså tilbage, og således ser vores hold altså også ud. Vi har faktisk et rødt kort med Mangala. Men okay, vi har selvfølgelig Abde Nour på bænken, så smider vi bare ind i stedet for. Og så tager vi Orellana over på bænken også. Giv det, man kan lade den ene kamp på bænken, så han selvfølgelig med det samme kan komme tilbage igen på holdet. Vi har også Benjetta op foran Angel Correa på bænken. Det var faktisk den her formation, vi spillede med i sidste episode, hvor det gik så utroligt godt. Så jeg tænker, at vi selvfølgelig bare fortsætter med den her formation. Men inden vi går i gang med nogle kamp, så skal vi selvfølgelig lige ud og hente en offensiv midt, som jeg spurgte jer om, hvem vi skulle hente i sidste episode. Der var altså utrolig mange af jer, der kom med det forslag at hente Marco Asensio fra Real Madrid. Ikke en ny spiller, han var med i fuld sidste år, men hans kort ser rimelig godt ud i forhold til sidste år, lad os bare sige det sådan. Vi sætter ham bare til klubben med det samme, sætter ham ind på offensiv midten i stedet for Canales selvfølgelig. Og så kommer holdet altså også til at se så levesøget. Vi kan se, Kevin Prince Boateng og Begata holder på midtbanen sammen med den nye kid in the town, Asensio. Benjetta, Musonda, Bale selvfølgelig op foran stadigvæk. Vi har Richarlko, Musacho, Abde Nour, som lige står inde i stedet for Mangala i den ene kamp her. Sikata ud på venstrebakken, og så Kula på målmandsposten. Jeg tænker også, at en målmand, jeg gerne vil have i stedet for ham, det er altså Diego Alves. Så jeg skal lige se, hvad han går for. Hvis vi kan få en billigt, så køber jeg også ham til holdet. 1700 coins. I'll take it. Men nu hvor alle de praktiske ting er gjort, skal vi så ikke bare komme direkte i gang med første kamp i den her episode. Og vores første udfordring, vi står overfor i den her episode, er altså et således hold, vi kan se. Et meget klassisk typisk Bundesliga hold. Han har godt nok Süle nede i venstre centerback, som er meget langsom. Til gengæld altså Abraham ved siden af, som er skide hurtig. Meget pace faktisk generelt. Konoplyanka, Herman ude på kanterne også. Werner op foran. Au, det bliver ikke sjovt det her. Musonda, back at it igen. Lad os se, hvad han kan nu. Finder Sikata ude på kanten. Har faktisk stadig bolden, Sikata. Lægger den ind over et fint indlæg. Frem til Asensio, der tæt på at gå til 1-0 på hovedstødet da. Frem til Musonda. Løber fra Kimmich ude på kanten. Lækkert lader Musonda endnu en gang. Dribler ind i banen. Musonda! Åh, hvor det er sindssygt blokeret. Han spiller ellers fantastisk tur endnu en gang af Musonda. Han kan bare alt den mand. Godt spillet. Benjetta med bolden. Finder Asensio igen, det er faktisk godt spillet. Får fordelen med os. Asensio løber fra spilleren. Asensio 1-1 med målmanden. Hvordan tog Radetzky den der? Holy shit, en redning. Det er godt lavet. Benjetta er afsted, så skal det være 1-0. Skidt afslutning, Benjetta. Godt vundet, Richarlko. Finder Asensio. Finder Bale ude på kanten. Lille skudfinde ind i banen. Bale, ja tak. Gør det til 1-0 til os. Bale tog det i egen hænder. Han har ikke haft den eneste afslutning den her kamp her. Men han var skide træt af, at alle andre i klubben ikke kunne finde ud af det. Så han tænkte, fuck it, nu gør jeg det sgu selv. Hvad fanden lavede forsvarsspilleren? Han hoppede ind. Hans egen forsvarsspiller prøvede at smadre sin keeper. Jamen tak for hjælpen til ham da. 1-0 til os. Finder Asensio. Finder Benjetta. Kom så, Benjetta. Dribler ind i banen, uden om forsvarsspilleren. Skal det være 2-0? Rammer stolpen, Benjetta. Come on, mand. Det er utroligt, mand. Vi kan bare ikke score på nogen af vores chancer. Det er helt vildt. Nej. Selvfølgelig. Han skal ikke op og score lige efter. Godt taget, Diego Alves. Kan vi lige nå en sidste chance inden halvleg, måske? Skal det i hvert fald til at være nu. Godt spillet, det der. Godt lavet. Utroligt godt lavet. Sikata, min venstre bakke, alle spillere er afsted. Afslutning med højre benet, fint, ved du, det er en godkendt afslutning, det var med højre benet. Simpelthen min venstrebakke, der må op og prøve at afslutte nu. Fint taget Radetzky endnu en gang. Og lige et sidste hjørnespark til os, inden halvleg. Kom så, Richarlko. Fint slået. Ja tak, mand. Endelig, langt om længe, hvem var det? Det var, jeg kan ikke se, hvem det er, fordi det ligner navnet står på arabisk. Eller hvad fanden der lige, det ved jeg ikke, nå. Fint slået, Richarlko. Jeg styrede ikke engang den mand, men jeg kan ikke engang se, hvem det er. Er det Asensio? Det finder vi i hvert fald ud af nu. Det er Asensio i sin debutkamp. Gør det til 2-0 til os. Ja tak. Lamt og længe fuldstændig fortjent afslutning også. Race på den modstander nu simpelthen. Er det det, vi er ude i? Det var simpelthen det, vi var ude i. Wow. Jamen, fantastisk. Asensio med mål over sidst i sin debut.
Ikke dårligt. Ikke dårligt. Vi kan se, vi får sejren. Fantastisk. Skal vi lige se de stats en gang? De taler vist for sig selv. Rimelig dominerende i den kamp her. Fortjent, fuldt fortjent sejr også til os. Rigtig efter 2-0, altså. Come on, man. Okay, fint nok. Vi er sikret oprykning nu. Vi skal bare have et mere point i den her division her. Og så er vi faktisk rykket op i underdivision, mener jeg det er. Well, det var da noget af en fantastisk start på den episode her. Vi kan se, således ser holdet ud nu. Mangala selvfølgelig tilbage i holdopstillingen, selvom at du nu har faktisk gjort det okay, men jeg er bare mere tryg ved at have Mangala dernede. Lad os bare sige det sådan. Så, Abdu nu. I'm sorry. Anyways, nok med den lorte musik. Lad os bare komme ind i anden og sidste kamp i denne episode. Og således ser det hold, vi skal op imod. Wow. Ikke særlig meget kemi på det hold, men nogle rimelig sindssyge spillere han er inde. Lad os bare sige det sådan. Hold da kæft, mand. Kan være nede på højre bakken, det er Hazard og Dybala og Reus på midtbanen. Au, au, au. Og selvfølgelig igen den Drogba på toppen. Ikke noget særligt godt hold, men utrolig vilde spillere. Det kan godt blive udfordrende, det her. Sådan der. Gareth Bale finder Asensio. Frem til Benjetta. Vi løber allerede igennem. Kun spillet få minutter. Og Benjetta brænder endnu en chance. Oh my god, Benjetta. Han kan bare ikke afslutte den mand. Så Drogba afsted. Fantastisk taklet, Mangala. Finder Musonda. Frem til Bagata. Bagata dribler rigtig godt. Fint lagt videre til Benjetta. Nu skal den være der, Benjetta. Ja tak. 1-0 til os efter 7 minutter spillet. Fantastisk mål. Endelig Benjetta gør det altså til 1-0 til os. Vi kan se målet her. Ikke knap så godt mål, men opspillet var fantastisk. Lækker lavet af Bagata og Musonda. Og selvfølgelig Benjetta på plads igen for os. Og det er godt taklet, Bagata. Du fortsætter bare dit løb. Det er fantastisk. Finder Musonda ude på kanten. Musonda finder Benjetta frem til Marco Asensio. Skal han gøre det til 2-0? Ja tak, Asensio. Og endnu en gang er det fantastisk forarbejde af hele vores midtbane. Hvor er det fantastisk spillet af os. Det kører virkelig, virkelig for os her for tiden. Det må man altså sige. Selv i forarbejde igen. Fantastisk af Musonda. Og Benjetta iskold stikker den bare videre til Asensio. Og selvfølgelig Asensio. 2 mål i 2 kampe nu. Det ser rimelig godt ud, det her. Fantastisk vundet Asensio. Frem til Benjetta. Finder Bagata. Prøver at finde Musonda i dybden. Asensio har den dog i anden omgang. Skal det være 3-0? Hvordan sparker den der over? Godt lavet Asensio. Hvor er det fantastisk lavet Asensio. Du løber selvfølgelig bare. Tager hele turen. Dribler ind i banen. Dribler ud igen. Åh, hvor er det lækkerier. Snyder hele forsvaret og gør det til 3-0. Asensio. Til alle jer, der foreslår ham til mig. Tusind mange gange tak. Hold nu kæft, hvor er den mand vanvittig. Rochal går fat i den. Spiller den fint rundt her. Marco Asensio. Frem til Benjetta. Høj, sætter forsvarsspilleren af. Og det er 4-0. Au, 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 au. Han bliver jo fuldstændig. Hvad kalder man på dansk? Torn apart. Altså hans forsvar sejler fuldstændig. Au, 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 siger jeg bare. Vi ser den lige igen. Hans forsvar, vi ses, siger det, og Benjetta gør det til 4-0 til os. Hold da kæft. Jeg kan godt spille rundt af ham her. Okay, så fik han så også lige en afslutning med. Og Musonda, fantastisk taklet. Fantastisk taklet. What the fuck skete? What the hell? Okay. What the hell skete der? Jeg ved ikke, hvad der var. Wow. Jeg ved ikke, hvad der var mest mærkeligt. Den måde, han fik bolden på, efter jeg tacklede ham, eller Torres' afslut. Det var Fernando Torres. Ja. Så er det derfor, han ikke kunne afslutte, jo. Great banter. Det er fint lavet. Fint lavet, Benjetta. Så er han afsted. Sætter hele forsvaret. Og ja, så prøver han da også bare at gå fuldstændig all in. Vi ses, Moreno. Anyways, Benjetta. Jeg mener, det er hat-tricket, han kan få her. Lad os bare tage det med ham, selvfølgelig. Benjetta. Smækker den her bold for... Oh, fuck sake. Og så må vi bare prøve den her omgang her i stedet for. så får vi et straffespark igen. Vi prøver igen. Benjetta,
Nej, ikke Bale. Benjetter, tak. Der. Let's go, Benjetter. Jeg skulle lige til at sige, hvis han har ramt overlæggeren på den der, men ja tak, Benjetter. 5-0, hat-trick af Benjetter. Jeg mener, det er hat-trick af Benjetter i hvert fald. Hvis ikke hat-trick af Benjetter, så er det meget akavet, at jeg prøvede at få ham til at score 2 straffespark, men det kan faktisk også være, at det er Central, der scorer 2 i den her kamp her. Fuck. Nå, anyways, Benjetter med målet. Yay. Nå, det var hat-trick, det kan vi se dernede. Ja, det var Benjetter med hat-tricket. Vigtigt. Åh, Musonda. Det er lækkert lavet, det der. Skulle man prøve at tage hele turen med Musonda. Jeg synes, han fortjener et mål i den her kamp. Han har faktisk spillet godt, uden at være direkte involveret i noget som helst. Vi tager den der bare lige hele turen med Musonda. Lækkert lavet. Dribler ind i banen. Lige ved afslutningen selvfølgelig. Lækkert. Musonda. Han bliver taklet ind i... Han bliver taget. Ja, yay, vi får endnu en straffespark. Og ude med Bartras, ham er han går bare overlænder med, han skal bare flække mig noget. Jamen fint nok. Vi sender her. Jeg ved ikke, hvorfor Musonda blev snydt på straffesparket i første omgang, men heldigvis får Benjetta det godt nok i anden omgang. Jeg vil gerne have det mål med Musonda, fordi han har faktisk ikke været involveret i hverken nogen assists eller mål i den her kamp her, men jeg synes bare, han har spillet generelt godt, så nu synes jeg, han fortjener et mål. Så skal vi ikke bare lave en lille cheeky chip med Musonda. 6-0 til os. Get in. Hvis han får rødt kort nu, ikke også? Oh my god. 3 røde kort nu. Jeg mener, hvis han får et til, så quitter han automatisk kampen. Skal han lige have et mål? Hvis han fucking scorer nu. Prøv lige over, hvis han scorer nu egentlig. Han har en kæmpe overtalssituation i hvert fald. Men han scorer sikkert ikke, fordi så skræller han. Nå, han scorer. Okay. Han scorede så. Han scorede så med 3 mand i undertal. Anyways, kampen fløjtes altså af 6-1 til os. Lidt noget lort, vi egentlig ikke holder det clean sheet. Det havde vi fortjent, men altså okay. Det var, jeg tror faktisk, det var hans eneste afslutning i hele kampen. Vi kan lige se. Benjetta med 3, Asensio med 2 og Musonda med et enkelt. Benjetta med 2 assist også. Hold da kæft. Det kører utrolig godt for os lige her for tiden. Lad os bare sige det sådan. Wow, det her, det der, det er hvad jeg kalder dominans. Og dominans, det fører selvfølgelig også til titler. Vi vinder 9. division her. Vinder selveste pokalen også med 5 sejre. I træk her kan vi se, efter vi tabte den første åbenbart, jeg kan ikke engang huske, hvilken kamp det var. Anyways, 3.000 mønter in the bank. Og hold kæft, hvor ser det godt ud for os her for tiden. Et rage quit og så en 6-1-3 i den her episode her. Jeg har aldrig kunne drømme om, det ville gå så godt, altså. Det er helt vildt det her. Der er dog en enkelt trist nyhed. Det blev desværre Gareth Bales sidste kamp i klubben. Gareth Bale har gjort det, okay for os i hvert fald, men jeg tror, det er fint nok, hvis vi bare smider Orellana ind på den højre kant der faktisk. Så det gør vi bare med det samme. Vi kan se, sådan her ser holdet lige nu ud. Og vi skal selvfølgelig lige have en fitnesskort. Nej, det tror jeg ikke, vi har brug for. Men jeg tænker i hvert fald, noget jeg har brug for, noget med fitness, det er et fitnesshold. Altså et andet hold, jeg kan spille med ved siden af. Fordi jeg har ikke planer om lige nu, vi skal opgradere noget som helst på det her hold her. Specielt ikke, når det går så godt, som det gør. Altså vi spiller forrygende lige for tiden. Så jeg føler selvfølgelig bare, at vi skal beholde holdet, som det er. Til gengæld, så skal vi ud og have et nyt... vi skal have et andet hold. Vi har 7.500 coins at gøre godt med. Men det må så også blive mit spørgsmål til jer til næste episode. Hvad skal vi gøre med de her 7.500 coins? Det skal selvfølgelig, altså alle coins skal gå til et hold, til et andet hold. Så hvilken liga eller hvilket hype eller noget som helst skal vi prøve at gå med? Hvad skal vi prøve at gå efter? En spiller, vi skal prøve at bygge et hold omkring, en liga eller sådan noget. Kom med alle jeres forslag ned i kommentarerne, og så kigger jeg selvfølgelig på det til næste episode. Og så skal vi selvfølgelig til at have bygget et andet hold ved siden af det her fantastiske La Liga hold. Anyways, så bliver det altså det for den her episode her. Jeg håber, det var ventetiden værd. Det synes jeg i hvert fald selv, det har været. Hold kæft, hvor har jeg nyt at optage den her episode her. Det er virkelig, det her har nok været en af de bedste episoder indtil videre. Altså sådan hvad kan man sige, spillemæssigt. Altså vi har spillet så fantastisk godt den her episode her, og det ligner virkelig, at tingene er ved at forme sig for os. Altså det kører utrolig godt, selvfølgelig kun 9. division og bla bla bla, og ja, 9. division er ikke særlig godt og så videre. I know, men stadigvæk i forhold til at vi var ved at, altså vi tabte til hold med sådan 50 kemi førhen,
Nu smadrer vi hold med fuld kemi og alt muligt. Det ser virkelig, virkelig godt ud for os. Men som sagt, skriv jeres forslag til hold, vi kan bygge, eller spiller, vi skal bygge hold omkring. Alle de ting, I tænker på, vi kan gøre med 7500 coins, skriv det ned i kommentaren, og så vil jeg selvfølgelig kigge på det til næste episode. Men igen, så bliver det altså det for den her episode her. Jeg håber, som jeg sagde før, at det har været vandet sådan værd. Jeg håber, jeg har nyt videoen. Hvis jeg har nyt videoen, så husk selvfølgelig altså at gå ned og smide et like på den. Hvis vi rammer 400 likes på den video her, så kommer episode 7 ud på fredag eller lørdag. Endnu en gang, tusind mange gange tak, fordi I smed alle sammen. Tusind tak for den støtte, I har givet mig over de seneste par måneder, det har jeg sagt så mange gange efterhånden. Men igen, jeg føler bare, at jeg har virkelig brug for at sige tak så mange gange, for det er så fantastisk. Tusind mange gange tak til jer alle sammen. Hvis du er ny på kanalen, så husk selvfølgelig altid at gå ned og subscribe, så det betyder utrolig meget for mig. Og for aller sidste gang, tusind mange gange tak, fordi I smed alle sammen. Og vi ses!